Igen næsten 6 måneder har TV3 Østjylland arbejdet med dette indslag om Lisbeth Lorentzen, som fik tilbuddet om en makeover. Vi følger 7 specialister fra Aarhus, som gik i gang med Lisbeth. En optiker, tøjspecialist, kosmetolog, tandplejer, frisør, sminkører og en plastikkirurg. Vi starter med plastikkirurg Frans Grymer. Og jeg vil gerne undgå, at mine øjenlåg falder mere sammen. Ja. Det er det. Du føler ikke, at det nogle gange skyder for dit synsfelt? Altså, jo, det kan det godt. Det kan også gøre, ja. Og det er tiltagende. Ja. Så måler jeg lige noget her. Måler sådan en. Det er meget fint. Og så nogle gange tager jeg det lige uden at dreje det hovedet, så prøver jeg at kigge ned. Ved herover der har den sådan et nedadskårende. Ja, det er nemlig rigtigt. Og der kan man gøre det via det snit, vi alligevel har lavet. Ja. Der kan man lige opereres op over knoglen, så lige løfte en sådan en 0,5 cm. Det plejer at være det, der skal til. Man skal bare lige vide det, jo inden man skærer hud af, så man. Altså, det er jeg helt med på. Ja. Jeg tænkte nemlig selv, men fordi jeg var sådan lidt beskeden, så tænkte jeg, jeg kan ikke spørge. Ja, og så spurgte jeg, om det underste der. Men jeg synes nemlig, at det kunne vinde, for jeg kan godt selv se det. Det hænger faktisk lidt. Ja. Goddag. Velkommen til. Jo, tak. Du skal så opereres. Ja. Nu er du klar? Ja, det er jeg. Ja, det er jeg glæder mig til det. I hvert fald til resultatet. Vi står parat til at gå i gang og tage imod dig. Så kan du, hvis du lige tager plads der, så prøver jeg lige, så kommer sygeplejersken og den er operationsbanken og går der klar, ikke også? Og så. Har jeg journalen, så. Ja, lige nu det igen, når du hører den her lyd, det er jo så den her pincet, som hvor vi lige, hver gang vi har klippet noget af, så stopper vi lige blødningerne. Og det er altså fikst. Man kan også se på filmen, der ligger det, det ligger buler her. Nu tager jeg lige lidt mindre pincet, og så klipper vi lige op ind til det her. Såkaldt orbitale fedt. Det kan du se, det kommer frem her som sådan en noget gult. Og der kan man så se det her. Det er overskydende. Fedt. Hvad siger du? Er det så overskydende? Ja, det er overskydende. Altså, vi trækker det jo ikke sådan frem. Vi tager bare det, der nu ligger her. Og så trækker vi lige igennem her, som du ser. Trækker vi lige. Og den glider fuldstændig fint. Det, så. Det kunne jeg godt mærke, at den smuttede op omkring næsen. Det er lidt fikst. Det er ligesom en løbegang. Og det er så ligesom en sikring, der gør, at der er jo ikke nogen risiko for, at den pludselig, hvad skal man sige, sidder fast. I 16 år, der sad jeg og fakturerede i et fotofirma, og det blev jeg faktisk træt af, og så begyndte jeg at interessere mig for hudpleje. Og derfor så tog jeg uddannelsen, og så startede jeg klinikken her. Ja, nu er det desværre overstået, Vindelig. Men, og det er det jo så ikke alligevel, fordi det er klart, nu har jeg jo fundet ud af, at jeg kan komme til at se noget bedre ud i huden efter det her. Jeg har jo startet med at kigge på den, hvad den havde behov for. Og så har jeg givet den en frugtsyrekur fra Genus, den franske hudplejeserie. Og det var det, vi gjorde første gang? Ja, og det har vi gjort hele tiden. Okay. Så du har simpelthen fået Genus frugtsyre ansigtsbehandlinger 3 gange. Jamen altså, jeg synes jo også, at det er lidt af en oplevelse, at der kan ske så meget med min hud, ikke? Fordi jeg er jo trods alt, jeg fylder 57. Og det betyder, at det der med at få en frisk hud igen, det er unikt. Altså, det er jo meget vigtigt, at når jeg behandler den hud her, at jeg laver en hudrengøring. Og det vil sige, at huden den bliver fuldstændig renset i dybden. Og så er det jo meget vigtigt, at man passer og plejer huden derhjemme hver eneste dag, hver morgen og hver aften. For ellers så virker det jo ikke ordentligt. Det her, at du gør ved mine tænder med, at du gør dem videre, hvad er det egentlig for en proces? Hvad er det, der sker? Jamen altså, det vi gør, når vi plejer tænderne, som det jo også hedder, det er, at vi lægger et kemikalie på, som man kan sige, at det dybderenser tanden. Man kan sige, at det er med til at trække urenheder ud af de porer eller porøsiteter, der er i tanden, og så derved så vil tanden så fremstå videre. Den metode, jeg bruger her på klinikken, det er en metode, hvor man først tørlægger tænderne fuldstændigt, så dækker man tandkødet af med en flydende plastik, så man ikke ætser tandkødet, mens man bleger tænderne. Og derefter så lægger man som det sidste noget blegemiddel på tænderne, som så ligger i en 7-8 minutter virksomt på tanden, hvorefter det bliver fjernet, og man lægger et nyt lag blegning. Den her proces, den gentager man et par gange,
Og efter 24 minutter med blegning, så har vi det færdige resultat. Og det er en enormt hurtig og enormt sikker metode, synes vi. Så den er vi meget glade for. Der findes mange metoder, hvor man kan blege sine tænder på. Typisk så kan de deles ind i to systemer. Det, der hedder hjemmeblegning, som typisk er en lav opløsning af enten carbamidperoxid eller hydrogenperoxid, eller klinikblegningerne, som de også kaldes, hvor man har en noget højere koncentration. Hjemmeblegningen, den udskiller sig fra klinikblegningen ved, at det tager noget længere tid at få bleget sine tænder. Man skal typisk sove med de her blegeskinner en uge 14 dage, før man får et resultat, hvor man kan sige, at klinikblegningerne, der får du resultatet med dig hjem, når du går fra klinikken. Velkommen til. Jo, tak. Nu skal vi have fundet en masse smarte kjoler til dig. Det er jeg jo spændt på. Ja, lad os prøve at gå ovenpå og kigge på det i den her afdeling. Ja, tak. Vi har Michelle her i en flot grønlig kjole, et lang grøn kjole, simpelthen en lille smule ballonform, dejlig kort i det, modellen, pæn her til sommer. Så har vi Sara her, en rigtig flot sort silkekjole også, igen helt helt let og elegant, går en lille smule smalt ind under barmen, så der lige bliver lidt mere figur i den. Stropperne kan man tage, så man også kan have den helt stropløs, den bare sidder fast. Igen rigtig rigtig elegant kjole. Her har vi Michelle i en rigtig, rigtig flot silkekjole med masser af paljetter på i en rigtig elegant farve, kan man sige, hvor der stadigvæk sker noget, hvor du kan dresse den op til fest, til bryllup, og du kan dresse den ned til hverdagsbrug med skinleggings, skinbukser indenunder der og give en lidt fræk pift. Det er en enormt flot kjole, virkelig, og det bliver svært at vælge. Også det der med, at den kan bruges, som du sagde, til det hele, ikke? Altså lige fra festkjolen og så style den nedad med læderbukser og så videre. Her har vi kjolen, som har været en af de mest populære på vores kollektion nu her, hvor du har en utroligt, det vi kalder en spandexkjole, hvor der er masser af stretch i den, så den bare sidder med utroligt flotte detaljer, som virkelig viser ens den kvindelige figur. Stadigvæk er det en kjole, der kan vaskes maskinen på 40 grader, så det er en meget, meget praktisk kjole. Den er jeg meget fascineret af, det må jeg indrømme. Også det der med, at farven, den gør, at den kan bruges til det hele. Nu er det jo sådan festdress, men det er jo rigtigt nok med et par flade sko og sådan noget. Ej, hvor er den egentlig flot. Og den kan bruges hele året. Det kan. Og vaskes på 40 grader i elastan. Det der med elastan, det kan vi godt lide i min alder. Nå, det er dejligt at se dig. Værsgo at tage plads. Jamen, så er det jo ved at være finaletid. Ja, og nu er det jo sjovt for dig også. Nu har jeg jo ligefrem øjenlåg og større øjne, ikke også? Plus et flot hår. Det ser da rigtig, rigtig fint ud. Det vi skal gøre nu, det er jo, at vi lige afrunder med at sætte de farvede kontaktlinser på. Ja. Nu har vi jo prøvet linser med læsefelt, og det har vi jo været igennem alt det her. Ja. Men det er jo sådan lidt den afsluttende finale, vi laver i dag. Og vi ved jo, at jeg kan jo se, at plastikkirurgen har gjort det fantastisk. Tandlægen har gjort det godt. Husspecialisten har gjort det godt. Hår og makeup. Og i morgen der skal det så afsluttes ude på Varna. Så det bliver rigtig, rigtig spændende. Og det er så en Royal Blue linse. Prøv at se højt op en gang, så lægger jeg lige. Så jeg fat for oven og for neden og så. Det er kanonflot. Det er det virkelig. Der er stor forskel. Den gør lige det, at den underbygger den blå farve. Den synes jeg er enormt flot. Er der forskellige farver? Der findes mange forskellige farver. Du kan få brune øjne, du kan få grønne øjne, du kan få blå, du kan få mørkere blå, du kan få lysere blå. Den giver lige den der blåt tone, uden at det ser unaturligt ud. Og det synes jeg er meget vigtigt, når man vælger en farvet kontaktlinse. At den passer til ansigt, og at den passer til hår og hudfarve. At man ikke kommer sådan at se unaturligt. At de er unaturlige blå eller unaturlige grønne. Man kunne godt lave en brun linse til dig og få den til at se naturligt ud. Det kan man sagtens. Det vil jo ikke være mig. Så... Men det er jo rart at vide, hvis man en aften skulle få sjov, synes at man ville have grønne øjne i stedet for blå. Ikke? Da, det... Men sådan efterhånden, som den lige får lov til at falde på plads, og vandet forsvinder væk fra, altså lidt af tårvæsken bliver sådan neutraliseret, så kan man se, at så træder den meget, meget fint og kraftigt frem. Her på Lisbeth har jeg lavet en grundfarve for at dække alle de grå hår. Og så har jeg puttet lidt reflekser i, så hun ikke skal døje med sådan en udkroning, der kommer.
Og så har jeg lagt rigtig meget spil i håret, fordi når hun så sætter det op, så kommer en masse flotte farver frem. Og hun er lidt vild, så hun godt lide, der sker noget. Globelinjen er blevet det mørkere rundt her, ja. Fordi det kan du bære nu, fordi du ikke har så tunge øjenlåg mere. Så må vi godt lave det lidt mørkt, fordi det mørke det lukker jo, og det lyse det åbner. Det er rigtigt, ja. Så derfor så er det det her med at få det lyst inden for inden, og så gør det ikke noget, at vi har lavet din globelinje lidt mørkere. Der er den lyse highlight under brynene, også for at løfte og åbne. Og så er stregen, har jeg tegnet bare en lille bitte smule opad herude for uden, netop for også lige at løfte lidt. Og det giver en god effekt. Og selvom stregen egentlig er kørt rimelig langt ind, for at du alligevel godt kan lide at være ret markeret omkring øjnene, ikke? Så det er sådan lidt godt her, vi kan se dine øjne, og, og det gør vipperne dybere, at vi får den streg på der også. Ja, så er vi jo så ved at style modellen til det sidste her, og hun får en en lidt gala-frisyr, så man kan se, at, at man også kan lave lidt festligt ud af det, jeg har klippet. Der er startet med at lave nogle krøller heri, og så sætter vi det lidt op med nål. Når man først krøller håret, så er det faktisk enormt nemt at sætte op. Så hvis man kunne tænke sig derhjemme og lave lidt selv, så lave krøller i håret, så det er enormt nemt at få nålene til at hænge fast i håret også. Prøv at se, så kan man faktisk hurtigt tage krøllerne og lige snurre rundt og sætte nåle i. Så ser det hurtigt og nemt ud som en helt festfrisyr. Sådan har jeg aldrig prøvet at få det sat. Det er meget spændende. Jeg kan godt forstå det, der, du sagde. Med farvespil også, ikke? Jeg er vild med de farver der. Ja. Men det er også det der med, at du sagde, hvordan man kan krølle det op, og så forme det på alle mulige ledere kanter. Ja. Og så sidder det jo fast, ikke? Jo, ja. Det gør det nemlig. Det er meget nemmere for nålene til at sidde fast, end når det er helt glat. Ja. Så glider de bare. Og lige lidt ekstra på kinderne, så vi får ung pige gløden tilbage her. Åh jo. Og det er jo en lækker solskinspuder, som man netop sådan lige kan drysse lidt ud på skuldrene også, så man sådan ser ud, som om man lige kommer ud fra den fine sommersol. Så er du klar til at blive vist frem. Det må man sige. Ja. Nej, vel? Nej. Det er jo det største kompliment. Ja. Velkommen til. Vi skal ind og fejre det her. Tak. Det lyder godt. Der er virkelig noget at fejre. Det er den store forandring. Ja, ikke? Ja, og nu skal vi så fejre det med champagne. Og champagne, den skal sæbles på god gammeldags fasong, så det gør Henrik. Jeg tror, du er for voldsom, Henrik. Vær så god. Mange tak. Og tusind tak, alle sammen. Selv tak, Lisbeth. Tusind tak, fordi du ville være med, og tak til alle jer, der har ville deltage. Og det har været en fantastisk oplevelse hele vejen igennem. Og det har været en lang proces, og jeg har nydt hver eneste øjeblik. Og det der med at gå hjem og kigge sig selv og se, at man bliver pænere dag for dag, det er jo en gevinst i min alder. Og den største kritik, jeg fik fra min mand, det var, at jeg så 10 år yngre ud. Så det kan vi vist alle sammen godt leve med. Så det er jo et stort kompliment. Men det har været helt fantastisk, og jeg havde slet ikke forventet, altså jeg havde forventet noget spændende. Men sådan at se, hvad der kommer ud hver eneste dag, og høre andre mennesker, der ikke engang ved, at jeg har deltaget i det, spørge om, hvad i alverden det er, jeg har gjort ved mig selv. Det er jo
alle sider.